Velkommen til sandheden. Her er der ikke noget dyr vin og champagne, der ryger ned i de tørre halse sammen med en god, saftig rød bøf. Vink farvel til den fyldte mave, og sig goddag til den tomme, den knurrende, den rasende mave. Den mave, som sørger for at straffe dig ved at vise sine knive frem og skære dig op indefra. Lad dig rådne op. Det her er sandheden. Den sandeste sandhed, som man kan læse om i aviserne, høre om i radioen og glo på i fjernsynet. Med et dejligt stykke steg i sin mund. Hvor har vi det godt. Og imens du nyder livet og læner dig tilbage, så ligger sultne Kofi på en bænk i en faldefærdig landsby og bliver tortureret af sin egen mavesæk. Han har ikke spist så meget som en krumme i 10 dage, og han har nu overgivet sig. Det kan simpelthen ikke passe, men det gør det, for det her er sandheden. Velkommen til sandheden. Folk ser den, mærker den og bliver skræmte, så de gemmer sig fra den. Men det her er sandheden, og den er ved at sprætte sultne Kofi og millioner af andre mennesker i Afrika op. Gør noget. Gør en forskel. Giv en hjælp til dem, der mangler. Intet barn må sulte. Støt om Danmarks indsamling 2017. God kamp!